Nick. Gør det nu bare, Nick. Nej! Hæld op din fucking kont, mand. Vi skal sidde og vente 5 minutter på grund af dig, mand. Grund af du ikke kan finde en fucking match. Leave nu og join. Du hører mig sige til mig. Du tror jeg har sagt det, okay? Syg hoved. Jeg siger, hvad så? Hvor du pikker en spasser. Hey, guys, hey. Jeg har en over. Det er illegal. Legitness. Eller fuck Fuck nu, ham. hey! Fuck it. Jeg tager en deagle, så det er easy. We just need the plan, then we... Wow. Little bitch. Sound so sweet. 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 Gangsta.